Hello everyone. Today I recorded some Payday 2 with one of my friends. And the video is in Danish, but I guess you could just turn off the audio if you only want the gameplay. Now, we are not very good at this, as you can see when you watch the video. But please enjoy. I start by showing you my weapons and such. So, yeah. Bye bye. Hej folkens, og i dag der skal vi spille en OPD. Og jeg er også med. Ja, ham Flemming Flink derovre, ham der med det meget smukke fjæle. Jeg hedder faktisk Carl Flemming i virkeligheden, men det snakker vi ikke om. Den her, den tog vi på very hard, fordi vi stinker begge to til spillet. Ikke også, Jonas? Ja, det gør du nemlig. Dig i level næsten 100. Ham der, han skal lige væk. Ja, jeg må lige indstille. Der kommer folk ind. Ja, men... Så nej, nu kan det ikke komme derhen. Altså, hvis I gerne lige... Så du lærer det. Nå, jeg er ready. Yes. Der står stadig ved loading nede i hjørnet ved mig. Det gør det ikke ved mig. Det er Jonas' normale svar. Det er sådan, det gør det ikke ved mig. Nu er vi fandme. Jeg kender ikke ham der. Man burde virkelig selv kunne åbne den der. Eller bare slå på den og så åbne den. Eller sparke til den og åbne den. Hvorfor har de ikke lavet sådan, man kan også bare nys på den og så åbne den. Fuck vi MLG. Sparta. Nej, vent. Nå ja, jeg har taget mit ting. Jeg er gået fuld technician nu. Så bare så nu ved du, så jeg er pisse OP. Hvad, mand? Jeg er også technician. Ja, jeg er et mix af technician og fugitive. Jeg er fuld technician. Jeg er sådan en Dutch technician, lort. Det kan jeg ikke være. Jo, det kan. Nej. Du kan da bare tage mit build, man. Jamen, jeg kan ikke finde ud af dit build, man. Oh my god! Prøv lige at kigge på vores Advent Sentry. Fuck, det var MLG det der. Fanden. Jeg fik et shield. Jeg fik en taser. Og der står et træ i vejen. Det er lagen. Det er hvidløgn. Hedder den Flemming? Ja, den hedder Flemming. Godt. Lige så er det nemlig mig. Kan jeg kramme? Nej, ja. Woo! Ja, hvorfor kan du ikke ramme? Kan man ikke tage Flemming op igen? Det tror jeg ikke. Kan jeg ikke bare slå på ham, indtil han bliver taget op? Så skal du nok lige complete objektivet her, ikke? Kan du ikke bare sætte flere end en? Jeg har allerede sat den, men... 1, 2. Prøv at se minen. Nej. Den gør sådan, bilen ikke kører. What the fuck? Din nar. Oh man. Au. Jeg fik ham. Det var sgu da mig, der fik ham. Fik ham. Nej, jeg fik ikke ham. Jonas, lille kid. Stealing credits from kills since some time in history. Damn. Did you see that trick? Woo! Yeah! Get ready for one more. Okay, I'm on it. Nå ja, jeg har mit el-diablo. Bum.
Flaming, flaming, flaming. Caution, police line, you better not cross. Åh gud, det er ikke den vej, jeg skal. Godt, jeg har en god drill. Ja. Jeg har den bedste. Fuck dig. Ja, fuck, laver du? Jamen, jeg skulle bare lave et eller andet sted, hvor de ikke kan ramme igennem. 40 sekunder. Jeg kan opgradere din drill. Okay. Det er bare sjovt. Nå, det kan du ikke, hva'? Eat this! Så holder han til for... Og den sniper. Hvor er den sniperen? Hvor er sniperen? Står det der. Men jeg kan restarte den hurtigere end dig. One sniper less. Har du set min minefelt? Pink. Jeg har set lidt for meget på det. Jonas! Du er ikke på det, mand. Jeg har heller ikke endnu. Dragon! Kan du Han dør sgu da ikke. kalde på en af botsene, for de er ved at dø lige nu. Blubber. Du står i vejen! Hey. Slam. Det gik da godt, det der. Det går i hvert fald ind i din trip mines, tror jeg. Woo! Move the SWAT one. Nej. Vand. Det gør venner. Der er kun 20 sekunder tilbage. Nå ja, jeg kan bare kalde på den. Har du mastermind? Oh shit. Der er en bulldozer der. Oh. Jeg vil gøre venner. Nej. Det gad han ikke. Men dræb ham. Yes. Det var godt, men nej. Dragon! Det går fandme godt, det her. Jeg var ret lige den der drill, Jonas. Du skal ikke hjælpe dem, som jeg vil hjælpe, din døb. Jeg kan godt lide at skyde ind i hullet, fordi han er så døb. Jeg står inde i bilen, what the fuck? Så kører vi. Og jeg vil også derinde. Yay! Jeg skal bare campe her. Lol, man sidder fast! Lol, jeg sidder fast! Sidder manden fast? Oh shit. Nej, jeg sidder... Bang, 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 bang. Oh shit. Nå, det er ikke godt. Det er meget. Prøver I at skyde mig deroppe fra, og så skal jeg lige tænke om, for det er ikke særlig fedt. Jeg skal lige tænke om. Har du problemer med, hvordan jeg snakker dansk? Endelig and. Hvad er klokken? Det Klokken sjovt, er jeg en laver måde, en man gang. måler tiden på. Dag. Oh Hvad shit. klokken er? Hvad fuck sker der? Jeg har ikke set en skid. Lad mig. Maj er en måned, Jonas. Oh shit. Oh Jeg har shit. fødselsdag om 16 dage. Tillykke med fødselsdagen om 16 dage, Jonas. Hey, prøv at se ham der. Op ham. Hey. Second. Wanna drop up arm. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Let me take a hit. Nej. Oh shit. Det er alt for used joke, man. Den er overrated og overused, man. Jeg kan ikke lide den mere. Jeg skal virkelig bruge noget liv. Lige nok har jeg ikke taget den med. Ah, det er der noget. Nej, men det passer da godt til dig, for du er jo heller ikke noget lige... Din nar. Oh shit. Vi kunne lige stoppe mig selv. Vi er gået ind. Ja, der er en klukker efter os.
Og han kommer så ikke med. Lige meget. Jeg har tonsvis af shape charges. Det er også. Hvorfor siger den ikke, at jeg kan putte nogen på? Nå ja, det er fordi, man skal have charges. Så er det. Jeg har det, så jeg er pænt MG. Jeg pikker bare den her logo. Det er ikke her. Jeg kan aldrig finde de der døre der. Oh shit, der er mennesker bag mig. Oh shit. Jeg fandt det. Jeg kan se. Ja. Ude. Kald på en bot, Jonas. Ja. Kald på mig, Nej. Woo! Det er rigtig fedt at ligge her og blive nedstiget. Ja. Jo, man. Det her spil, det er så intens, jeg elsker det. 30 sekunder. Ej, den kan jeg altså lige opgradere, den her computer. Det kan du ikke. En ny hard drive. Det skal være et SSD. Nej, det skal være et skud mig i ansigtet. Okay. Jeg vil. Ej, jeg elsker SSD-kort, fordi man behøver ikke... reklame! Man behøver ikke defragmentere dem. Der er en hostage der. Hit the button. Hit the motherfucking button. Hvordan siger man... Hvordan siger man en knap? Button. Oh shit. Button. Jeg hørte jer. Der er en klokke der. Det er mig, der lå det op i himlen. Det gjorde jeg også. Det er fordi jeg faktisk er gået. Woo! Jeg siger woo for meget, men det var fordi det er så fedt. Ikke spørg mig, hvordan jeg kom herop. Hvordan kom du derop? Jeg gjorde det bare. Ja, jeg tror godt, jeg ved hvordan man gør. Og nu kan jeg så ikke. Oh! Nej! Close enough. Jeg hørte en taser. Fuck ham. Man kun remove én ting. Tag ticketen, Jonas. Ja, jeg kan remove den. Ej. Det er sgu da så svært at putte ticketen ind. Ej. Jonas, hjælp mig lige med at få... okay, Klub er død nu. Lige meget. Kom så, Jonas. Okay, du sætter dig på først. Yeah, we pulled it off. La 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 la, jeg elsker kage. Har du et problem, så har jeg ikke noget problem med, at du har et problem. Yeah! Let's go. Nej, nu kan jeg jo ikke tage den nye. Hvorfor skal han lige sige det someone? Jeg er ikke sikker på, hvilken jeg skal tage. This one is this one. Med. Jeg har aldrig prøvet den her, som jeg købte i går, så den prøver nu. Hvis den stinker, så taber vi, og så mister vi alle vores penge. Og så græder vi. Og den er pænt god. Oh shit. Læg jer ned! Og så ramte det til vildt. Jeg er heldig nok ramt du den i stedet på mig, mand. Heldigvis. Wow. Læg dig, mand. Læg dig! Hvorfor er I mand? Walk this way. Talk this. Læg dig!
Talk this later. Og ved du hvad, den er dårlig, den her, den er dårlig, den er dårlig, den er dårlig. Jeg skulle ikke have taget den. Hvad skete der lige for ham der? Hvor er powerknappen, den er der. Nu tager vi skal lukke dør. Jamen så tag et kig her. Hvordan fanden finder man den? Prøv at se. Jeg blokker døren der, så de ikke kan komme igennem der. Og så skal vi bare lukke den der ene dør herhen. Vi skal bare lede efter et kigger, altså. Og jeg kan virkelig ikke lide den her. Den her revelse mere, altså. Jeg kan ikke lide den her bane, for det er så svært at finde keycards. Det er den eneste grund til det, eller hvad? Ja. Jeg fandt et! Godt, min dreng. Nu er der slet ikke nogen, der kan komme ind. Jeg tror ikke, de har gjort sådan, at man kan blokere det fuldstændig. Nej, men jeg kan bare putte mere armor i den, og den dræber dem, så snart de kommer ind. Prøv at se! Prøv at se! Der røg min trip mine. Prøv at se, prøv at se, prøv at se. De når engang, nogle af dem når engang kommer ned. Det kan jeg se. Det er faktisk pænt over dem. Lad os lige sætte en sensor. Og så er døren lukket der, og så er der lige tændt for den ene der. Ja, du skulle bare tage armor bag, så kan jeg nemlig hele tiden få armor til den. Nu bliver specielle modstandere markeret af min mine her. Det er sådan bare mig. Der var en, der faldt ud af vinduet. Lad være med at kaste nogle granater her, hvor Huxton står, fordi der er en civil her. 3, 2, 1. Dong! Oh shit. Det var tæt på. Næste keycard vi finder, så lukker vi den der anden dør. Den der anden der. Mm. Men det er irriterende, jeg er snart løbet ud af mana. Eller mana. Mana. Skud. Jeg er ikke blevet skud nærmest. Jeg har 3 skud på den her. Så bare samle folks skud op. Det var lige før. Jeg fik ikke så mange ud af det. Jeg ved jo ikke hvorfor, men jeg kom til at kalde det mana. Jamen, så siger vi bare det mana. Okay. Skud af mana. Jeg har fuld mana til min, hvad hedder det? Min, sniper. Jeg bliver her, du går derhen. Jeg kommer alligevel aldrig nogen enden af døren. Hvorfor kan jeg ikke ramme ham? Hvad der? Fordi han er gud. Fordi han er gud? What? Hvad står der på den her? Hvorfor kan de der ikke skyde? Det skulle jeg tage en. Jeg bliver gud. Hvad fanden er det for noget, han er inde på? Good afternoon, Director Steven. I heart rainbows 44. Oh man. Oh shit. I heart rainbows 44. Who's that? Is that your new girlfriend? Got a sniper. Sniper, you. Fuck me, he got an easy job. Nej. Okay, jeg tror det går rimelig godt der. Prøv at tænke på, hvis det var civil, der havde skydere. Det havde været rimelig irriterende. Ja, fordi man må ikke dræbe civile. Så prøv at tænke på en civil, man skyder sådan en civil, der gemmer skyderen, og så eneste gang du dræber dem, så får du en armor. Og det havde været pænt også. Bortset fra, at det nok havde været oh shit! Jeg kan godt lide, at du spiller som Wolf, og du hedder Wolf. Ja, det kan jeg også godt lide. Wolf.
Han går bare og stikker gulvet med sådan en kanyle. Det hjælper sikkert. Giver bare lige gulvet noget med, så bliver min teammate helt klart hjulpet. Bokse. Handske. Buk. What the fuck? Okay, vi time. Au. Og jeg har fundet et keycard. Yes. Så kan vi lukke den ene dør, så der ikke er nogen, der kommer ind og griber det her, så behøver jeg ikke at... Vi skal tilbage, Jonas. Skal vi? Ja. Ja. Nå, forkert vej. Men jeg er jo langsom. Det ved jeg. Woo! 1 og 2 og 1 K, 4 og 5. 1K, 4, 5. What? Luk lige den der dør der, det her, den der dør. Hvad for den er? Den der dør. Her. Jeg hvor står her hver. Her. Der. Så kan de slet ikke komme ind, kun deroppe. Ja, ups. Nu kan han ikke gå ind. Jeg tror det er vigtigt, at vi lader botsene komme ind. Washington. Han stinker af lort. Glid han igennem den. Han gled igennem. Jamen jeg tror det er det der sker, hvis der ikke er andre måder. Prøv at kigge på hende. Hun går bare igennem den. Jeg kan ikke se hvad der sker. Det er sikkert fordi det er ikke så client-side det her spil. Det er ikke så client-side. Det er der sikkert ikke noget. Client heat. Jeg headshotter lige den plante der. Hold kæft, det er nemt med et sentry. Det er ingen, der kommer herned. Og når de prøver at komme ind ad døren. Nu er det så nemt. Der kommer nærmest ikke nogen. Jeg kan ikke smadre planten, Jonas. Kom igen. Hold kæft, der er stille herinde. Okay, så nu er det ikke stille mere. Oh shit. Min sentry daber en fucking hardcore motherfucker. Oh yeah, vi gør det. Jeg er ikke enough armor til at kunne genopleve min sentry. Kan du ikke tage armor fra din sentries eller sådan noget? Nej, okay. Okay. Rule Britannia, rule the world. Jeg er ikke mere armor. Du skulle have taget armor bag. Oh shit. Jamen så kunne vi ikke bruge C4 shape charges. No shape charges. Nej, du har jeg. Jo. Jamen det virkede jo ikke. Jamen det var fordi jeg ikke havde nogen på, nu er jeg på. Jamen så skulle jeg jo stadig have taget flemminger. Let's go, Jonas. Taberne, de kan bare blive der. Oh shit. Bag dem selv. Jeg bruger lige shape charges, før jeg gider fandme ikke det her, mand. Jamen jeg gider heller ikke til at, hvad er det? Bum! Flemming. Der er en... De hopper bare ned. Det var en... Fuck det. Jeg skal nok bruge dem. Nej, vi bruger en hver. Okay. Nej, det gør vi ikke. Gør vi? Og hvad står det ikke? Det var... Flemmings YOLO-liv er virkelighed. Flemming var ikke nok YOLO, så han døde. Du skal ikke tage den samme som mig, Jonas. Du skal ikke tage den samme som mig, for jeg fik den for dig. Nej. Du hedder ikke Flemming, så det tæller ikke. Drop my belly button. Den mærke kommer en kloger. Bare sådan en mærkelig følelse. Og det tog mig ikke ikke så. En maven. Maven? Okay. Sådan en som jeg ikke har, jo har bare været. Clover Okay. has been held up by Flemming Flink. Kloger? What? Nå, du sagde Clover. Okay. Clover. Jeg kalder ikke Clover, fordi jeg siger det på dans. Flemming. Han har... Jeg har bare taget alle fire. Han har sending.
af en kæmming med Flemming. hældningen. Jeg ved det, den her. Jeg ved det. Den Ja, fordi der er også den her. Det er den her. Okay, det var så ikke den. Jonas! Jeg har ikke noget skud. Jeg skulle da ligeglad, at du skal stadig hjælpe folk. Bare gå hen og Oh shit. dem i ansigtet. Jeg kan godt skyde ham der. Ja. Oh fuck, det går godt der! Nej! Shove this grenade up, yeah, right. Oh shit, det er et shield, det der. Og du blev det, mens det hjælper der. Okay. Oh fuck. Hvor mange planeter er der? Nok. Det er noget lort, det her. Næste gang jeg dør, så er jeg færdig. Ja. Men nu skal vi bare have de fejl så hurtigt vi kan. Yes! Godt. Okay. Op. Bare ignorer modstanderne. Bare løb. Selvom du ikke kan. Det er hurtigt til. Whatever, jeg har dem. Heldig nok, der har vi jo civilians. Nej! Der er ikke mere armor på min Sentry. Når jeg kommer i liv igen, har jeg så ikke mere armor. Jo. Ja, er der. Nice. Så bare byt mig med hende der. Det skulle da sjovt, så har politiet bare givet sådan en masse armor, og så... Det var sådan lidt urealistisk. Ja. Men det er fedt. Men altså det. Der. Ved siden. Ja, der, hvor du kigger lige nu. Der var der egentlig for. Han gemmer sig den sted. Han gik bare igennem døren. Hey, pas på. Der er en deroppe. Jeg er den eneste tilbage. Din lort! Åh gud. Kan du ikke putte armor på min? Nej, det kan jeg ikke. Trade delay, 5 sekunder. 0-0. 2 prikker, 0-5. Jeg er en hostage, ja, så... Jeg skulle bare tage medic bag, men det er så vigtigt med... Det hedder medic fag. Leg fag. Flemming. Det er der næsten været 30 minutter, det her. Slægkang, guys. For fuck's sake, man. Du er færdig, Jonathan. Du er ikke færdig, Jonathan. Han hoppede, Jonathan. Du er færdig, Jonathan. Let's get back in. Ja, det gik ikke særlig godt. Ja. Ja. Lort! For fuck's sake. Det er lige meget. Ja. Det var så den mission. Det gik fandme dårligt. Det var også den video. Ja. Det var begge ting. Vi er rigtig dårlige, og vi er rigtig kede af det, at vi tabte, men altså... Ingen gider at høre på Jonas, så vi afslutter videoen nu, fordi vi sidder begge to og optager. Hej. Okay. Ses, mennesker.